først og fremmest så vil vi jo gerne lære de studerende at tænke over bæredygtighedsimplikationerne af deres egen forskning. Så de arbejder med deres egen forskning, og så giver vi nogle redskaber til, at de kan vurdere det. Og så vil vi også rigtig gerne prøve at hjælpe dem til at blive bedre til at kommunikere om deres forskning til folk, der ikke er eksperter. Og det gør vi ved at lade dem, altså vi giver dem lidt input, og så lader vi dem øve sig i nogle små grupper sammen med hinanden. Og så, når vi er færdige, så er det sådan set sådan, at dem, der har lyst, de kan komme ud på et gymnasium og fortælle om deres forskning og bæredygtighed. Det er super vigtigt, at de Ph.D.-studerende kommer ud og taler om DTU's forskning og deres egen forskning og teknisk videnskab. Altså vi skal jo have mange flere unge til at vælge at studere teknik, altså teknisk og naturvidenskabelig videnskab. Men det hjælper ikke, hvis det er sådan nogle gamle damer som mig, der går rundt og siger det. Det er meget bedre, at det er de unge, der kan komme ud som rollemodeller og fortælle om, hvad de laver. For de har meget mere impact hos gymnasieeleverne. Ja. Og så vil jeg også sige, altså det handler jo ikke om at blive sådan en YouTube-stjerne, der sådan kan gøre det helt vildt glittet. Altså i virkeligheden er det vigtigste ved de Ph.D.-studerende faktisk, at de er ret forskellige, men at de samtidig kan være sig selv, og de kan fortælle om, hvad de laver på en virkelig troværdig måde. Så vi prøver også at lade dem tænke over det der med, hvordan de gerne vil repræsentere DTU, fordi de og vi jo tror på, at det vi laver her på DTU er rigtig godt og rigtig vigtigt. Og bæredygtighed er vigtigt, men også det, at de får lov til at bære det ud i verden omkring os. Hvordan tager de imod det derude? Jamen, jeg tror, de tager rigtig, rigtig godt imod det. Altså faktisk, så vil jeg sige, at det, der er vigtigt for mig med bæredygtighed, det er jo, at det ikke kun handler om klima og miljø. Det gør det også, og det er rigtig vigtigt, men det handler også om, altså hvis ny teknologi skal virke, så skal den både være bæredygtig, men den skal også være økonomisk rentabel, og så skal den være socialt legitim. Og det sidste er faktisk rigtig vigtigt. Man kan for eksempel se på sådan noget som gensplejsede fødevarer. Det gik lidt galt, og der endte vi med, at store dele af befolkningen ikke rigtig tog det til sig, og så kommer det ikke til at virke. Så derfor vil vi rigtig gerne træne de unge mennesker i også at kunne tale med folk om altså de videre implikationer, og hvorfor ny teknologi er god, og måske også overveje, hvad er det vi så, hvordan skal vi ikke gøre, for at teknologien kommer til at virke. Men simpelthen finde ud af, hvordan vi laver den bedst mulige teknologi, som kommer til at virke bedst muligt i samfundet. Ja. Nu er noget af det bedste ved at arbejde på et universitet, hvor vi får lov til at arbejde sammen med en masse inspirerende unge mennesker. Men netop det her med de Ph.D.-studerende, hvad kan vi andre, der er blevet lidt ældre, tror du, lære af dem? Jamen, jeg håber jo egentlig på, at vi ved at lave det her kursus også kan være med til at understøtte en hel kultur på DTU, som handler om, at vi hjælper hinanden med, hvordan vi kommunikerer ud af huset, ud til offentligheden og andre ikke-eksperter. Og jeg plejer altid at sige, at det vigtigste, hvis man skal være god til at kommunikere om sin forskning, det er faktisk at tage udgangspunkt i sin egen nysgerrighed og sin egen passion. Altså, vi synes jo alle sammen som forskere, at det vi laver er det allervigtigste. Så det er egentlig bare det, vi skal fortælle andre folk. Hvorfor synes vi, det er så vigtigt? Og hvis vi så kan fortælle lidt om videnskabelig metode, så folk kan forstå lidt mere om, hvordan forskning virker, så er det faktisk også en rigtig god ting. Super dejligt at høre. Rigtig stort held og lykke med det, Maja. Tak skal du have.